Du kolder lige op. 3 og 4,0. Vi starter forfra. Ja, ja. Fordi det... for jeg kunne ikke lige huske, hvad det var for nogen. Hvis man kan ramme. Der skal vi ind. Ja. Man starter med at sætte benene på. Der er 4 ben, og det er lige med at ramme. Cut. Og husk en stinglængde. Ej, der ramte. Ja, klop, stop. Det klipper vi. Det klipper vi. Vi har også glemt at finde den anden klip. Ja. Og så begynder vi stille og roligt. Vi skal blive vedkommen. Du vil selv vedkommen, kan du? Jeg skal lige have en mund fuld. Med tryk knap tangen. Ja. Til... det er ikke en cirkel skær, så vi prøver lige igen. til skærehjul kan man selvfølgelig få nye skærehjul, hvis man skulle få slidt sit skærehjul. Det lyder, det har jeg sagt 100 gange. Blad. Ja, det hedder blad. Er vi klar? Yes. Klar? Har du trykket på den røde knap? Nej, jeg har trykket på den røde knap også. Så, nu har jeg trykket på knappen. Det er godt. Og jeg har trykket på startknappen. Jeg glemte at bruge pincetten. Det var godt. Fordi du har ikke trykket på den knap igen. For helvede, Ole. Jo, men